Aarhusianerne elsker Marseleskovene. De cirka 13 kvadratkilometer store sammenhængende skovområde syd for Aarhus er blandt de mest besøgte skove i Danmark. Og indbyggerne i Smilets by kender selvfølgelig også det fine royale sommerhus i den nordlige del af skovene, Marselisborg Slot. Små tusind af byens unge går til daglig på Marselisborg Gymnasium, og er måske cyklet dertil via Marselis Boulevard, hvor man i øvrigt kan få en Marselis Pizza. Men hvem i alverden er denne Marselis, der har lagt navn til det hele? Svaret bringer os tilbage til 1600-tallets Holland, hvor en stenrig familie af købmænd og våbenhandlere blev stærkt involveret i Danmarks mange krige mod Sverige. I vinteren 1659 kulminerede den anden krig mod den svenske konge Carl Gustav med stormen på København. Volden omkring København modstod de svenske soldaters angreb. Danskerne vandt slaget, men tabte krigen. Ved fredsafslutningen i maj 1660 var landet ødelagt og dybt forgældet efter i årevis at have fået våbenleverancer, kreditter og lån til svenske krigene fra blandt andet store udenlandske handelshuse. Den danske krones største kreditor hed Marselis, Gabriel Marselis, og Marselis-slægten kom de følgende år til at spille en stor rolle, ikke mindst i området omkring Aarhus. Der skete nemlig det, at kongen, Frederik den 3., blev nødt til at holde brandudsalg af kronens besiddelser for at dække statens enorme gæld. Og da Marselis-slægten var gået hen og blev den danske stats største kreditor, betød det, at Gabriel Marselis og hans sønner og andre slægtninge i løbet af nogle år blev de største jordbesiddere i Danmark. Marselis-familiens betydning er allermest tydelig i Aarhus, hvor den i løbet af en årrække kom til at eje 5 store herregårde syd og vest for byen. Konstantinsborg her bag mig er i dag privat hjem for ejeren af bestsellerkoncernen Anders Holch Poulsen. Men herregården er oprindeligt opkaldt efter Gabriel Marselis yngste søn, Konstantin. Midt under sin adelige dannelsesrejse til Venedig i 1667, blev han pludselig kaldt hjem til Danmark for at indtage rollen som baron og adelig godsejer. Udover herregården her, ejede han også en anden herregård tættere på Aarhus. Den fik navnet Marselisborg. Konstantins ældre bror, Vilhelm Marselis Gyldenkrone, var også blevet reddet ud af sin italienske dannelsesrejse og sendt til Aarhus. Også han fik titel af baron og ansvaret for 3 herregårde syd for byen, der nu blev navngivet Mosgård, Vilhelmsborg og Østergård. Deres samlede jordbesiddelser var efter nutidens forhold enorme. Konstantin Marselis bosatte sig på Konstantinsborg, der ejede al jorden omkring Årslev Engsø. Det vil sige landsbyerne Koldt, Ormslev, Harlev og Brabrand. Men han ejede også Marselisborg tættere inde ved Aarhus, som havde endnu mere jord og som ejede landsbyerne, der lå i et tæt bælte omkring Aarhus. Det er landsbyer, som vi i dag kender som forsteder, fra Viby og Holme i syd til Hasle, Skejby, Vejlby og Lisbjerg i nord. Den ældste bror Vilhelm bosatte sig på Vilhelmsborg, og med jorden fra herregårdene Mosgård og Østergård ejede baron Vilhelm Marselis Gyldenkrone et gigantisk område med jord, festegård og skove fra Tranbjerg i nord, Tiset i vest til Tulstrup og Malling i syd. De to hollandske brødre og baroner var således i løbet af 1670'erne og 80'erne blevet den nye adels vigtigste repræsentanter i Aarhus og omegn. Vi står her foran Marselis-monumentet i Aarhus Domkirke, som Sophie Elisabeth Caricius i midten i 1702 fik indrettet som gravmonument for sig selv og sine 2 ægtemænd, Konstantin Marselis til højre og baron Peter Rodsten til venstre. Marseliskapellet er det største af sin slags i Danmark. Det er barok for fuld udblæsning, og man kan se det som de nyriges trang til at omgive sig med pomp og pragt. Mændene er gengivet i romersk imperatordragt, og på siderne har vi de romerske gudinder for visdom og klogskab. Vi har Marselis-slægtens våbenskjold, og begge mænd har ridderhjelm ved fødderne, der skal vise, at de er ægte adelige. Uanset våbenskjold og adelstitler, så indhenter døden os alle. Og i både Konstantin og Vilhelms tilfælde løb manden med len hurtigt. Men i modsætning til sin bror efterlod Vilhelm sig arvinger, der fortsatte som baronerne Gyldenkrone gennem hele 1700-tallet. Det var et herskabsliv af den helt overdådige slags,
hvor baronerne i kraft af deres privilegier og kontakter til kongen stod højt hævet over både bønderne og borgerne inde i Aarhus. Marseille-slægtens historie kulminerede med Christian Frederik Gyldenkrone, der efter en karriere som diplomat i Europa vendte hjem til Danmark med oplysningstidens tanker og planer. Ja, faktisk havde han været allieret med selveste Struensee, hvis indflydelse på Christian 7. som bekendt kostede ham hovedet. Gyldenkrone derimod fik snudt sig ud af den historie og koncentrerede sig resten af livet om at gøre Moesgaard til et mønstereksempel på den oplyste godsejer. Gennem 20 år var Moesgaard hans laboratorium for at reformere godsdriften. Længe før de store landbrugreformer, der blandt andet afskaffede stavnsbåndet, begyndte Gyldenkrone selv at give sine fæstebønder bedre vilkår. Han forudså, at når bønderne fik en større del af udbyttet til sig selv, ville de blive mere produktive og kunne på længere sigt give en større leje til godsejeren. Det var ganske fremsynet. Christian Frederik Gyldenkrone lavede også en fuldstændig ny indretning af godsets egne marker, som man kan følge på den opmåling af hele godset, som han foretog i 1783. Han eksperimenterede blandt andet med nye afgrøder og udplantning af træsorter i skovene. Oplysningstidens idéer skulle naturligvis modsvares af en arkitektur, der viste, at man var med på noderne. Juvelen i kronen var den nye hovedbygning. Den blev selvfølgelig bygget i den mest moderne europæiske arkitektur for tiden, hvor man gik væk fra den trefløjede model, men til gengæld fik de her buede og lave sidefløje. Fra altanen på tagetagen var der morgensol og udsigt over parken. Parken, ja, den var selvfølgelig indrettet efter den allernyeste europæiske mode, blandt andet med en såkaldt engelsk romantisk have, den første af sin slags i Jylland. Christian Frederik Gyldenkrone var med på noderne hele vejen rundt. Gyldenkrone havde altså opnået at vise sig frem som reformator og oplyst godsejer. Men det havde været dyrt. Selvom det var opgangstider for Danmark, var godserne Moesgaard og Wilhelmsborg dybt forgældet, da sønnen overtog driften. Og det gik fra slemt til værre, da de økonomiske kriser væltede ned over Danmark efter nederlaget i Napoleonskrigene. Frederik Julius Gyldenkrone måtte give fortabt og sælge Moesgaard på tvangsauktion i 1822. Endnu en herregård gik ud af slægtens eje. Gyldenkrone-slægten måtte rykke tilbage til Wilhelmsborg sydvest for Moesgaard. Her fik man opført en ny hovedbygning, der unægteligt var noget mere beskeden. I dag er Wilhelmsborg ejet af Aarhus Kommune, der udlejer de fredede bygninger og arealer til det nationale hestesportscenter. Og sådan er det faktisk gået de fleste af Marselis herregårdene. Først var det Marselisborg, der blev opkøbt af Aarhus Kommune allerede i 1896. Selve herregården blev revet ned, men markjordene blev brugt til udbygningen af Frederiksbjerg og til det rekreative område, vi nu kalder Kongelunden, med Varna, Friheden, Stadion, Travbane, cykelbane. Ja, sågar en zoologisk have kan de ældste aarhusianere huske. Et større område blev givet til kongefamilien, der her opførte Marselisborg som deres sommerbolig. Længere mod syd kom turen til Moesgaard i 1960, der blev omdannet til museum og universitet for fagene arkeologi og antropologi. Godsets gårde og kyster blev ikke udstykket i små parceller til villakvarterer, men tværtimod opretholdt samlet i den oprindelige herregårdshelhed. Og i dag kan vi konstatere, at havde det ikke været for den hollandske Marselis-slægt, så ville skov og land omkring Aarhus utvivlsomt have set anderledes ud. Ja, aarhusianerne havde måske slet ikke haft deres store, elskede skov syd for byen.